Hvis jeg nu står og har tabt, lad os sige, 16 BMI-enheder, og jeg synes, jeg har et problem med, at der er hud mod hud nede på maven, jeg har noget ved armene, som generer mig, når jeg dyrker motion, og er hindret i forskellige ting. Hvor skal jeg starte henne? Hvem skal jeg gå til? Rent praktisk, så skal du gå op til din egen læge. Og så må du håbe, at din egen læge har så at sige læst på lektien, så de ved, hvad er nu kriterierne, hvornår kan du blive vurderet. Og så vil du typisk fra din egen læge blive henvist til en af de her plastikkirurgiske afdelinger, som må kigge og vurdere patienter, der har tabt sig så meget, altså med de 16 BMI-enheder, som du sagde. Og der vil de være meget sådan stride med det her med, så skal der være taget nogle blodprøver, som viser, at du er metabolisk stabil. Og det er der mange, der tænker, det er der kun dem, der er fedmeopereret, som kan have nogle problemer med stofskiftet i det der. Men det gælder faktisk også nogle af dem, der har tabt sig ved diæt og motion. Nogle af dem har nogle meget mærkelige diæter, som gør, at de kan være ret skæve i deres vitaminer og mineraler, som gør, at det er en dårlig idé at operere med det samme. Så det er et af de krav. Så typisk så, hvis egen læge har læst på lektien eller slår op i tabellerne, så kan de så se, okay, vi skal tage nogle blodprøver og se, at stofskiftet er fint. Vi skal lige have vejet dig og set, om at du nu vejer, du er nede på det, der svarer til det der. Du har tabt de 16 BMI-enheder, og du er under BMI 30. Og så skal egen læge også så skrive, hvad det er for nogle fysiske gener og nogle psykosociale gener, du har, og så sende det afsted til den plastikkirurgiske afdeling. Så bliver man så hævet ind på den plastikkirurgiske afdeling, hvor at man så vil blive vurderet. Og hvis man bliver godkendt til en eller flere operationer, jamen så skal du så at sige tilbydes en operation inden for en måned. Og det er jo det der nye med ventelistegarantien. Og det er derfor, der er de her private steder, der også må lave det her. Det er, hvis der er mere end en måneds ventetid, jamen så kan man vælge at lade sig operere privat. Det vil sige, at hvis du bliver sendt for egen læge, så kommer du først ud i det offentlige regi til en af de 6 steder. Ja. Eller, ja, korrekt. Og hvis der så er en længere ventetid, så er det, man ender for eksempel et sted som her. Ja. Okay. Og det, der er grund til, at vi vi har jo over halvdelen af vores patienter er jo private. Og det er jo fordi, der er rigtig mange ting, som man ikke får tilbudt det op. Der er både nogen, der bliver afvist og aldrig får noget tilbud om operation. Og så er der jo også dem, som får tilbud om operation i det offentlige, men som jo også har for eksempel nogle bryster, som de også gerne vil have korrigeret. Mm. Og de lader sig så operere privat. Så man kan sige, at det er jo ikke kun offentlige patienter, der havner herude. Der er også mange, der vælger altså bare at komme og blive opereret privat. Ikke? Ja. Så vi har begge grupper. Nogle, der kommer direkte fra sig selv, altså bare gerne vil have det at vide, hvad kan du tilbyde mig, Andreas? Ja. Og så er der en del, der kommer via det offentlige, ikke? Ja. Og bliver opereret herude. Og hvis man sådan kigger tidsmæssigt på det, hvis jeg lige er færdig med at tabe mig, så vil det altid være en god idé at vente et halvt, et helt, eller måske endda 2 år? Nej. Eller altså, hvordan men, har jo, man det? Altså, nu sagde du en god idé. Altså, hvis jeg sådan skal rådgive som læge, så synes jeg, det er rigtig god idé at vente. Der er 2 ting, der sker, ved du venter. Det ene er selvfølgelig, at du bliver vækststabil, og du kan så at sige blive metabolisk stabil. Det tager de der cirka 3 måneder. Så er du ligesom medicinsk, så er dit stofskifte ligesom kommet i sin nye ligevægtsstilling og har det godt. Okay. Og det er jo vigtigt for heling og alle de der ting. Så der går de der 3 måneder. Men det andet, der sker, det er det psykologiske. Altså, der sker, det er en fantastisk rejse og tabes rigtig meget. Du har prøvet det, jeg har faktisk ikke prøvet det, men jeg har bare mødt så mange patienter, der har det. Og det, altså, de psykologiske ting, der sker, når du taber dig meget, de er både fantastiske, men de er også enormt bekymrende, når du sidder der, hvor jeg sidder. Fordi det fantastiske er selvfølgelig den begejstring for, at der er rigtig mange, der har rendt rundt med noget, de har syntes var et mega problem, og lige pludselig har de ikke det problem længere. Og det kan der være sådan en helt eufori omkring. Men der er også en virkelighed, der ligesom rammer, hvis man så har nogle enorme forandringer i kroppen. Jeg har altså nogle af de værste eksempler, jeg har haft på hvordan folk har haft det, når de har tabt så meget. Det er jo, at typisk så, når man har tøj på, så kan andre jo ikke se det.
Altså, det er ikke helt rigtigt, fordi hvis man har tabt rigtig meget, så er der også mange gange, man kan se det i ansigtet. Men hos rigtig mange, for eksempel kvinder, så når de har tøj på, jamen, så ser alting jo fint ud. Og pludselig møder verden de her patienter på en helt anden måde. Og de forventer ligesom, at det menneske har været vant til at blive mødt på den måde. Så når man møder nye mennesker, så møder de en med nogle helt nye øjne, hvor der måske også er en anden sådan seksuel spil mellem mand og kvinde, som man ikke har været vant til. Og ja, kvinde, kvinde og mand, mand, det er ikke fordi, jeg skal gøre mig sådan. Men du ved, der er noget, ja, noget hvor at, og de har ikke noget, de har slet ikke været vant til det. De har ikke været vant til at blive mødt på den måde. De har måske også en familie derhjemme, som ligesom hænger fast i noget, som var engang, og hvor de lige pludselig nu bliver sådan mødt med alle de her ting. Og så begynder problemerne, synes jeg kan se. Og det tager altså mere end 3 måneder, han har sagt, før alle de her nye ting kommer i spil. Og jeg plejer sådan, at jeg skal være rigtig grov, så siger jeg, at jeg kan se på mine patienter, at det første, der sker, det er, så er de skiftet frisyrer, og det næste, de gør, det er, at de skifter deres mand. Ja. Altså, og det kommer sådan på den her måde, fordi der er så mange ting, der kommer i spil, og så mange ting, som er nødt til at blive taget op til revision. Fordi de møder verden på en ny måde, og verden møder også dem på en ny måde. Og de er nødt til at adaptere til det. Og nogen bliver tabt på gulvet i det der, fordi det er simpelthen for stor en mundfuld rent psykologisk. Og det, man vinder ved at vente med at lave om på sin krop i det her år for eksempel, eller et halvt år i hvert fald, jamen det er jo, at man måske kan nå at lande en lille bitte smule i sit nye liv, inden at man også skal til at slås med, jamen jeg er nyopereret og går med alle de her gener og ting, som jeg skal tage hensyn til, samtidig med, at jeg måske skal finde ud af mit nye liv med min familie, samtidig med, at jeg skal finde ud af mit nye liv med resten af verden. Ikke? Så det er en ordentlig mundfuld, at de her patienter kommer igennem. Og jeg har mange patienter, som også er kommet til at lave lidt for meget plastikkirurgi, lidt for hurtigt. Fordi de sagde, du er nødt til at slette alle spor fra, at jeg havde været stor, fordi nu møder jeg altså verden på den her nye måde. Og så går de ligesom amok i det, og så er det klart, så er det min opgave ligesom at stoppe dem og sige, jamen nu skal du altså virkelig vente, indtil du er klar. Fordi ellers så får du lavet alt for meget plastikkirurgi på alt for kort tid. Ikke? Fordi det, jeg også typisk ser, og det har jeg også set for mig selv, det var, at for jeg har jo været nede og veje omkring, altså der var længst nede, der vejede jeg omkring 54 kilo. Mm. Ja, så det blev ligesom nemt at komme af med de der kilo. Så jeg brugte jo faktisk også et par år på at finde den vægt, der passer til mig. Ja. Altså, hvor min livsstil ligesom passer til min vægt. Ja. Ja. Jeg ser også rigtig mange ligesom dig, der ligesom kommer helt ned at vinde på en urealistisk lav vægt. Og der kan jo være noget stofskiftemæssigt problemstilling i det, så det er et dårligt tidspunkt at operere. Men og desværre er det også sådan, så det kan være meget smart at operere, mens du er rimelig lean. Altså, okay, mens du er så lille som muligt, når du skal lave de her opstramninger. Det gør egentlig ikke noget, du tager lidt på igen bagefter. Altså, så længe det ikke er 10 kilo, 15 kilo, så på, men så er det bare 2, 3, 4, 5 kilo på, så er det typisk ikke noget stort problem. Det er faktisk værre den anden vej rundt, at du bliver opereret, mens du er lidt stor, og så taber du dig igen bagefter. Så ødelægger du jo meget det opstramning, du har fået. Så i virkeligheden så har jeg ikke haft noget så stort lægeligt plastikkirurgisproblem med at operere nogen, jeg godt vidste var lidt for langt nede i vægt. De kommer nok til at tage 5 kilo på. Men der har jeg haft det sådan, det er fint. Så længe der er stofskift er i orden, og det er fagligt forsvarligt, så vil jeg gerne hjælpe dem også der. Så det er ikke sådan, at jeg siger, at man skal vente i 1 eller 2 år. Jeg tror, det er fornuftigt ud fra mange psykologiske betragtninger, men dem, som virkelig er hårdt ramt, altså hvor at de har massive problemer, også psykologisk, der kan det faktisk også være, altså, at man får den der krykkestokke til psyken, at man ikke også skal folde maveskindet 3 gange rundt og putte ned i bukselen. Ja. Og jeg tror, det er rigtigt at operere dem en lille smule tidligere end det, som måske psykologisk ikke var optimalt. Mm. Fordi så kan de komme videre. Altså, og ligesom sige, puha, jeg kan se, der er håb forud. Jeg kan faktisk komme igennem det her forløb, selvom det virker svært og hårdt. Ikke? Men hvis man har været så stor, at man virkelig har gener stort set på hele kroppen, hvor meget kan man få lavet på én gang? Jamen, der er det jo igen det der med det offentlige og det private. Jeg har lige nu fået forhandlet hjem med det offentlige, at vi kan begynde også dem, der kommer, offentlige patienter til os, at lave kombinationsoperationer. Men ellers har typisk kombinationsoperationer været forbeholdt de private patienter. Okay. Men der er det sådan, så nu kan vi godt få lov til, også på de offentlige patienter, at lave bryst og arme sammen, for eksempel. Så man kan få lavet det samtidig. Og så kan man sige, at de cirkulære operationer, som vi laver rundt om brystkassen, det er jo bagdel og mave
på en gang. Så det er jo faktisk en kombinationsoperation, og den har jo været kendt længe, også på offentlige patienter. Men privat har vi jo fra dag 1 lavet kombinationsoperationer. Og det har vi lavet, fordi at, det giver kun én sygemeldingsperiode. Og når man er privat patient, så kan man jo ikke blive sygemeldt af sin egen læge. Det vil sige, at man skal ud selv og finansiere sin sygemeldingsperiode. Og det er dyrt. Så der har der typisk været et stor interesse fra patienternes side med at få lavet så meget som muligt på en gang. Også for selvfølgelig så hurtigt som muligt at komme videre og kun skulle være sygemeldt en gang. Så der har vi i forvejen, der har vi lavet meget store kombinationsoperationer. Men vi laver ikke total makeover. Og vi har sådan en grænse, som jeg synes er rigtig fornuftig. Og nu er jeg jo også i sådan nogle internationale sammenhænge omkring den her type kirurgi. Hvor jeg godt ved, at der er nogen, der bryder det her i forhold til det, som jeg anbefaler. Men jeg siger, at man skal ikke lave kirurgi, som tager over 6 timer. Det er så fra, vi sætter kniven i, til vi løfter kniven. Det vil sige, at selve operationen kan faktisk godt se ud, som om den tager 8 timer, men så er der noget indledning og noget afslutning og måske noget vending undervejs. Men man kan sige, at alt, hvad vi så at sige, kan lave inden for den her tidsramme på de her cirka 6 timer, det er det, som er grænsen for, hvad vi laver her hos os for eksempel. Og grunden til, at vi gør det, er, fordi vi ved, at der kommer sådan en eksponentiel stigning af antallet af komplikationer, hvis du ligger meget længere tid på operationsbordet. Det er, fordi du bliver afkølet, der kommer andre ting ind over, som så giver dig en øget risiko for at løbe ind i nogle komplikationer. Den måde, vi så kan lave rigtig meget på de her 6 timer, det er ved at koble to eksperter, altså to plastikkirurger, som altså ikke bare er en assistent, men som simpelthen to plastikkirurger. Og så laver vi det, der hedder mirror surgery. Det vil sige, at der er fx mig og Michael Rose, eller mig og Jais, at vi står samtidig og opererer hver sin side. Så den ene er leading surgeon, og det vil typisk være mig. Og så vil det være sådan, at jeg opererer på den ene side, så skal den anden kirurg spejle kirurgien på den anden side. Mm-hmm. For det er jo ret vigtigt, at dine bryster bliver nogenlunde ens. Det er rigtigt, ja. Så derfor så vil det sige, at man kan ikke sådan tillade sig, selvom de jo er vant til at stå helt selv med deres egne operationer, så skal de så at sige lave nøjagtigt det, jeg laver, bare på den modsatte side. Det er sindssygt svært. Men det har vi øvet os i, og det vil sige, at vi kan lave, altså for eksempel altså de største operationer, vi laver, der bruger vi jo ryggen, når den er blevet slap, så stilker vi det på nogle små blødkar, der sidder i kanten af brystet. Så fjerner vi overhuden på den del af ryggen, så lægger vi det ind, i stedet for brystimplantater, så lægger vi folks eget væv ind, det her, og så laver vi samtidig arme, for eksempel, på den samme patient. Og det tager de her, altså 8 timer. Så er der to plastikkirurger, der har altså mange, mange års erfaring, som står samtidig og opererer for at nå det, ja. Så vi kan nå det inden for den der tidsramme, ikke? Og så skal patienten jo vendes undervejs, ikke? For at gøre begge dele. Og det er jo klart, at det er mega stor kirurgi, men det er jo også noget, der er fantastisk, at vi overhovedet kan lave det. Så man kan lave meget sammen, men der er også grænser på galskaben. Det mest almindelige at lave sammen, faktisk privat, det er, at man laver mave og bryster samtidig. Ja. Det er det, amerikanerne kalder en mom job. Mom job, ja. Og man kan sige, at det er jo ligesom blevet ret populært. Ikke så meget hos store vægttabspatienter. Men bare hos vægttabspatienter generelt, og selvfølgelig også kvinder, som har været gravide. Ja. Og der, det er blevet ganske almindeligt blandt private patienter, at vi laver det samtidig.